fiskeriet det begynder at live en lille bitte smule op, og derfor er jeg selvfølgelig taget afsted igen for at se, om vi kan fange nogle havørreder herude i de her fantastiske omgivelser. Videoen i dag, den skal omhandle det her efterårsfiskeri. Jeg vil komme med lidt tips og tricks til, hvordan man finder efterårshavørrederne og hvad man skal sætte for enden af linen. Og lige netop det med at sætte noget for enden af linen, så vil jeg gennemgå nogle blink, som vi lige har fået ind på shoppen og blev utrolig glad for. De hedder 60 lures. De kommer i 2 forskellige varianter, og det er simpelthen dem, jeg vil gå og fiske med hele dagen i dag. Forholdene i dag, de ser bare fantastisk ud. Endelig så har temperaturen faldet lidt. Vi har nogle drivende skyer, noget overskyet vejr og omkring 4-5 sekundmeter fra vest. Det er jo rigtig lang tid siden, at jeg har været ude og lave noget film, fordi jeg har været begravet i Sea Trout Smash. Men det har været en sand fornøjelse, og det er bare mega fedt at se, hvordan det hele er blevet taget imod inde på YouTube og Facebook. Så tusind tak for støtten til det hele i hvert fald. Men nu er jeg simpelthen lige taget ud på egen hånd her og se, om jeg kan smække en fin video sammen herude fra kysten af. Det bliver som sagt virkelig spændende at se, hvad den her dag den bringer, fordi det er lang tid siden, jeg har været sådan rigtig afsted. Det er også en plads, jeg ikke har fisket særlig meget. Men nu tænker jeg alligevel, at vi giver det et skud, og så må vi se, hvad 60 lures kan få frem herude fra kysten af. Vi krydser fingre for, at der sker noget helt vildt i hvert fald. Så er vi altså også på vej hen mod det første spot. Det er lige spidsen her, I ser. Og altså, jeg har bare sådan glædet mig til i dag. Jeg har simpelthen glædet mig til at komme ud og få noget frisk luft og have jer med på tur. Og i stedet for at sidde derhjemme og redigere Sea Trout Smash. Det har taget nogle måneder i hvert fald, og det har været lidt hårdt. Men det har bare været mega fedt at se, hvordan det er blevet taget imod. Det er det hele værd i sidste ende. Så, men altså, jeg er også herude af en årsag. Det er, at 1, vi skal fange nogle havørreder, men også 2, at jeg har de her agn med fra 60 lures af. Det her, det er stikpillen, som jeg startede med. Jeg tænker umiddelbart, at jeg gerne vil starte med noget, som har en Tobias-agtig form. Nu prøver vi lige stikpillen her og se, om det ikke kan give et eller andet i hvert fald. Et fiskeri, det begynder lige herom bagved, så det bliver spændende at se, hvad dagen den bringer. Lige nu her, der starter egentlig helt op på land, fordi jeg kan se, at vi har et lækkert tankbælte, der går helt inden for fødderne af os. Det vil være rigtig ærgerligt at gå ud og plaske i lige nu. Så en god idé, når du kommer ned til en ny kystplads, det er også simpelthen bare lige at se, hvordan bundforholdene ser ud med det samme. Og så lige husk at lægge de her kast, inden du i hvert fald begynder at vade lidt ud. Nej! Var det en fisk? Det tror jeg måske, det var. Altså, hvis det der var en fisk, men jeg er lidt i tvivl om det er, fordi jeg ramte noget tang lige her til sidst, og lavede det vivl. Det kan simpelthen ikke. Det må have været fisk, det der. Det må simpelthen have været fisk. Nu må vi lige koncentrere os her, så må vi lige se. Nej! Hvad skete der lige der? Nej! Ja, der var den. Nej! Den røg af. Jeg sad først fat i en sten. Og så var der lige bagefter en fisk, der bare smadrede til blinket. Det var et lidt vildt træk. Her 10 minutter fisket, og ja, som vi så skete der altså lige lidt af hvert. Jeg tror ikke, jeg fiskede med 2 minutter, så blev jeg i tvivl om jeg fik fat i noget tang eller noget helt inde ved kanten af kysten her. Men så kunne jeg altså godt lige regne ud, at det var nogle fisk, der vendte lige bag ved stikpillen her. Så vidste jeg godt, okay, nu har vi muligvis ramt det rigtige spot. Og jeg vælger så at gå lidt længere opad og fiske med vinden nedad her. Det følte jeg mest for, at så skulle jeg ikke slås så meget i vinden. Og lige pludselig sidder jeg simpelthen fast i en sten derude. Og så det, jeg sidder fast i sten derude, så kommer mit agn fri. Og sekunderne lige efter, så er der bare sådan en fin havørred, der smadrer til blinket.
Og jeg når ikke rigtig reagere, den ryger selvfølgelig af igen og er lidt op at køre. Men så kastede jeg efter, så tror jeg, at det er den samme fisk, der klapper til. Og det at kunne spotte den til, det var omkring 50 cm, der bare lige røg af krogen der. Det var mega ærgerligt. Og så lige bagefter igen, så var det bare en mega fin fisk, der vendte foran fødderne på og sagde et ordentligt skvuld, den lige var hen og kigge til stangspidsen der. Nui! Nui! Så er det! Så det tegner altså rigtig, rigtig fint det her. Nu bliver det spændende at tage et træk igen. Jeg tænker at skifte farve på min avn simpelthen. Det er også et andet tip, det er, at hvis du har taget et træk over en plads, og du har haft nogle følger, og du har haft lidt hug og så videre, så gør det altså ikke noget lige at prøve en gang til, simpelthen bare med en anden farve på. Det kan nogle gange være det, der gør forskellen. Så nu skal jeg i hvert fald lige have tændt GoPro igen, fordi jeg skal have skiftet avn, og så prøver vi simpelthen lige at tage et træk til opad. For hvilke pladser er det så, der fisker rigtig godt her i efteråret? Og det er faktisk lige nu her, at forårspladserne de begynder sådan at live lidt op igen. Det er de lavvandede områder, det badekarne kan være rigtig effektivt, men det man skal huske at skrive sig bag øret, når det er, man begiver sig ud på det her efterårsfiskeri, det er, at pladser, hvor der er åudløb i nærheden, plejer at virke rigtig, rigtig godt. Det er jo nu her, at alle havørreder de begynder at søge op mod vandløbene. Og så har de bare typisk nogle trækruter, hvor hvis man finder de pladser, som leder op til de vandløb, der kan de altså fiske rigtig, rigtig, rigtig godt. Så jeg har et område herude med noget lavt vand, spredte tangbuske rundt omkring, men så har jeg altså også muligheden for at finde eller opsøge en plads, som er et kæmpestort rev, hvor der kører noget strøm henover. Jeg har selvfølgelig været inde og kigge på den app, der hedder Sejladsudsigten. Den har jeg downloadet på mobil, og der kan jeg se, at strømmen den begynder at køre hen over eftermiddagen. Så det bliver super spændende at komme hen til den plads, når vi nærmer os det tidspunkt. Fisk! Så var den der. Ja! Yeah. Den virker... den kommer ikke rigtig op. Jeg synes også, der var et ordentligt dask til den derude. Helt ude i kastet. Og det er bare lige plads. Ja. Jeg tror, det er i hvert fald målfisk, det her. Og det er pladsgiftet, der gør det her. Helt ny plads. Stort lavvandet område med noget ferskvand, der render ud. Det kan faktisk godt være, at den er lidt større, end jeg lige regner med. Ja, det er kanonflot fisk, mand. Nej. Den kommer... Der var den! Yes! Så lykkes det med den første. Lige... Den er omkring 40-45 eller sådan noget, den her. Og det er bare inde på det lave vand her. Så lykkes det altså. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få fat i den her. Smuk fisk, mand. Den her, den er... Nu skal jeg lige rette det her. Okay, se den her. Hvor er det skønt. Fantastisk. Og det er bare et enkelt pladsgifte. Lidt anderledes bundforhold. Og så, det var det, der skulle til. Så smækker den her altså. Nu skal jeg lige se, om jeg kan få krogen ud. Fantastisk efterårsfisk. På omkring de der... Skal jeg lige sige... 45 cirka. Her i god dejlig stand. Og prøv at se, hvordan den bare står her ude over sandbunden. Hvor er det skønt at se. Nu må vi se, om den er klar til at smutte. Den svømmer der. Afsted var den. Fedt, mand. Men det var dejligt lige at få noget action nu her, hvor jeg smed de andre der her hen over middagen. Og det var jo bare på stikpillen den her gang i Just Fishing Tobies. Simpelthen en farve, vi har fået custom lavet til os. Fordi det er bare en farve, vi tror sygt meget på. Mega fedt. Så er vi ligesom i gang.
Det er sjovt, fordi jeg går ude på det her lave område, og der er bare tangbuske overalt, og jeg tænkte bare med alle de fødeemner, der var, jeg så masser af kutlinger og rejer og alt muligt forskelligt. Så skulle det da gå ind imellem alt det her, bare knaffe noget føde til sig. Og ganske rigtigt, ja, der er lige sådan en passage her i midten, hvor jeg kan ligge og kaste. Der er grødebuske, der stikker op til overfladen på begge sider, men blinket kunne lige køre igennem her. Og med det samme smelter der en fisk på, som jeg var lidt i tvivl, om det var noget tang eller busk, men bagefter så kom den her. Så det har sikkert været den anden en, der tog til at starte med, så der er flere fisk ude. Nu prøver jeg at gå lidt den vej og se, om vi ikke skulle gemme sig nogle flere. Jeg følger. Uha. Den vender lige rundt. Følger på omkring samme størrelse som den anden. 45 cirka. Det er så vildt. Det er bare noget af det fede ved at gå ind på det lave vand her. Det er simpelthen, at man kan se sine følgere, og så også der med det her sandbund med spredte tangbuske og sådan noget. Du kan virkelig se, hvis der er fisk efter. Det var en fin fisk igen. Nu må vi altså lige se, om der var den. Der var lige hug. Jeg ved ikke, om jeg kan holde det der. Jeg så lige sådan en... Sådan 50 og kom hen og slå til den. Nej. Fy for den lede. Der var den sgu. Ja, der var den. Nøj. Shit. Nøj, den hamrede godt nok til den. Nej, hvor sindssygt. Og jeg tror endda ikke, det er da i hvert fald en målsfisk. Ja, det er det i hvert fald. Nej, hvor sindssygt. Hvad det er så fedt han på det lave. Jeg elsker det. Der mand. Øj, den er stærk. Jeg tror faktisk, den er større end den anden. Jeg tror, den her den er større end den anden. Hvor er den flot. Nej. Den sidder dårligt, kan jeg se. Okay, nu bliver jeg nervøs. Nej, hvor er der gang. Hvor er den flot. Jeg skal have det der i nettet. Det er helt sikkert. Nej. Ja, tak. Hvor er den fantastisk. Nej. Gud. Prøv lige se der. Prøv lige se. Det er en knald tyk 50'er fisk. Hvor det var guld, mand. Fantastisk. Hvor er det en god dag i dag. Det er bare en god dag i dag. Jeg står simpelthen for langt fra land til, at jeg kan tage min taske frem og finde det store kamera ud af tasken. Men altså, så det må altså lige blive sådan noget GoPro-video her. Jeg vil lige få set den her. Nu skal jeg lige have fat i den. Prøv at se her, gutter. Fantastisk dejlig fisk. Og jeg så den bare komme hen over sandet og hamre til stikpillen. Hvor er det fedt, mand. Hvor de er bare smukke lige nu her. De er helt gyldne og tyk og fed. Den her, den går bare ind og smovser en masse rejer og kutlinger og så videre herinde på det lave. Den er faktisk afgrået også. Det er helt kanon. Så kan jeg lige gøre sådan her. Hvor er det vildt, mand. Hvor er det vildt. Og den her, den bliver bare ved. Det er imponerende. Det er imponerende. Nu giver jeg lige en halv time ekstra herude, ser hvad det leverer, og så tror jeg ellers lige, jeg skal ind og have en bid mad og lige skåle på det, fordi det er holdt op. Hvor er det vildt alligevel. Mega fedt. Så kom vi vist gang med fiskeriet. Det havde jeg ikke lige regnet med, at jeg skulle ud på den her plads, og så bare opleve, at der er så mange fisk inde. Fordi der er virkelig mange fisk herinde på den her plads lige nu, og det er bare mega fedt, at jeg har fundet noget, der virker. Og så også mega fedt, at 60 Lures, de bare leverer. Altså det er jo til ud for at teste i havnen og se, om de virkelig kan det, vi har forventningerne til.
Og det må man bare sige indtil videre, det har de godt nok leveret. Der har ikke været nogen grund til at skifte over til noget andet i hvert fald. Jeg kører 120% med stikpillen her. Det kan godt være, at jeg senere hen lige ryger over i en shooting star. Men det, jeg godt nok ikke har vist jer indtil videre, det er, at bagefter, der mistede jeg en rigtig fin fisk. Og den skal jeg lige komme mig lidt over. Fordi den var bare, altså nøj for bare den tyk, og den havde bare de smukkeste prikker og de smukkeste farver. Men den kom ikke hele vejen med op, men altså I kan se her, hvordan det scenarie, det forløb i hvert fald. Der var den! Ja. Den er god! Jeg er så færdig, mand! Nej, en fisk! Gud! Den der kugle rundt! Nej, hvor så det vildt ud, da den hoppede fri af vandet! Nej, hvor... Nej! Nej. Det var ikke sjovt at miste en fisk. Det var det godt nok ikke. Men altså, det er anden plads, jeg besøger i dag, og jeg tænker umiddelbart simpelthen at prøve noget nyt. Jeg kunne godt gå ud og så give det skud til med noget andet for enden af linen, men jeg tænker umiddelbart, at det godt kunne være meget sjovt at prøve nogle rev simpelthen. Altså det her, det var sådan set et stort lavvandet område, som jeg tænkte lige ville give et hurtigt skud. Men altså, der er også nogle rev længere om af, som måske kunne holde på en rigtig stor fisk. Så er vi ved at være kommet til revet. Og jeg holder stadigvæk fast i min stikpillen her. Så jeg satte lidt mindre trækrog på, fordi det der napperi, der de lavede på det andet spot, det var lidt ærgerligt, at de ikke blev siddet ordentligt. Så jeg satte lidt mindre trækrog på. Håber på, at det vil fange dem i munden bedre. Og nu bliver det spændende at se, hvad revet herude det kan bringe. Det er altid spændende at komme ud i de her forhold, og hvor man ved bare, at man befinder sig på en plads, som kan holde nogle rigtig gode fisk. Så forholdene, de ser rigtig fine ud. Vi har pålandsvind her, og bølgerne, de kører, der er grumset vand. Det bliver faktisk ikke meget bedre. Nu må vi se, hvad det giver herude. Så var den der sgu. Nej! Nå, Gud. Hvor er det nederen. Ja. Så sidder vi her igen. Med mistet gode fisk. Jeg troede ikke lige, at turen skulle tage sådan en drejning her. Jeg kommer ud på revet derude, og det ser bare klasse ud. Altså grumset vand, bølger på, pålandsvind og det hele. Og jeg tror, det er mit 3. kast ud over revet. Så smelter det. Og den står bare stille. Jeg tænkte bare yes, fordi det her, det var en god fisk. Det var så tydeligt at mærke, at da jeg så den derude, så var jeg ikke i tvivl. Og selvfølgelig står den af. Det havde jeg ikke håbet. Jeg havde godt nok håbet på, at det skulle være lidt nemmere for de fisk på land, i hvert fald de store af dem. Men det er bare en del af fiskeri det her. Jeg havde skiftet til en mindre krog, det røg den af på. Nu skifter jeg over til en større krog, det røg det næste af på. Så var den der. Ja. Nej. Altså, jeg ved ikke, om det er bare mig, der er uheldig eller super dårlig til at fiske lige nu. Der er kun én vej, og det er tilbage op på hesten og så klø på. Ingen fisk her til aften, men jeg fik en vanvittig flot solnedgang at kigge på imens i hvert fald. Det er som om, at fisken her til allersidst, de blev sådan lidt mere sky faktisk. De var i hvert fald ikke lige så hugvillige, som de var midt på dagen, og det undrer mig lidt. Fordi jeg havde virkelig set frem til det her aftenfiskeri, men det leverede godt nok ikke lige det, jeg forventede.
Men i hvert fald så havde jeg en fantastisk dag ude i vandet. Jeg fik virkelig gennemtestet stikpillen her fra 60 Lures. Det var simpelthen den variant, jeg valgte at gå med, fordi jeg synes, den passer bedst til de her forhold, jeg gik i. Så bliver det Shooting Star en anden god gang. Men den er i hvert fald mere end godkendt. Som I kunne se i videoen her, så var der også masser af action med hen over dagen. Så det er ikke sidste gang, at den kommer for enden af forfang i hvert fald. Husk, at alt det, jeg har brugt i dag, mit line-setup, stang og hjul og det kan I finde nede i beskrivelsen. Og hoppe ind på webshoppen til at støtte os til at lave endnu flere fiskefilm herudefra. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I gad at se med i den her lille video. 60 Lures, det kan på det varmeste anbefales. Hop ind på webshoppen, der ligger flere forskellige varianter, og der er masser på lær. Så jeg håber i hvert fald, at I fik nogle tips og tricks med os, og så ses vi nok derude en gang ved vandet. Knæk og bræk.